Hej og velkommen til. Hvis du føler dig en smule overvældet over alle de ting, du skal nå, og det er ikke kun op mod højtiderne, men også generelt, så kan dette sæt være rigtig godt for ligesom at genfinde dit fokus og for at genvinde din energi. Vi starter liggende, så kom ned og læg dig på ryggen. Sæt fodsålerne sammen, sæt fødderne sammen, det vil sige hælene ind mod hinanden. Og før hænderne til at starte med ned på din hofteskål. Tag albuerne nedad, og så tag en dyb indånding. Udånding. Når næste dyb indånding, så mærk din indånding helt ned omkring dine hofter. Og udånding. Placer venstre håndflade oven på hjertet, højre håndflade oven på din mave. Og tag en dyb indånding. Udånding. På din næste indånding mærk, hvordan at maven skubber din højre hånd opad. Og det samme sker også i det du fører din indånding videre opad. Så mærker du, hvordan at din venstre hånd bliver skubbet opad, i det du fylder toppen af lungerne godt op med luft med ilt. Og med denne opmærksomhed på dit åndedræt og på hvilken kapacitet du har via dit åndedræt, via din dybe vejrtrækning, så have en forståelse for, at når du agerer med en opmærksomhed på din dybe vejrtrækning og din dybe indånding helt ned i din mave, at der ikke er nogen opgave, der er for stor for dig til at klare eller håndtere. Og det samme gælder, når du agerer med et åbent hjerte, så vil du føle dig uovervindelig. En sidste dyb indånding. Og udånding. Tag armene ud til siden igen og sæt fødderne i gulvet, og så få fødderne ud til kanten af måtten. Vi skal strække armene ud i T og presse håndfladerne blik ned i underlaget og lade skuldrene synke ned i gulvet. Vi skal lave en øvelse, der hedder vinduesviskeren. Vi starter i midten med en indånding. På en udånding, så dropper du knæene ned til din venstre side. Og se om du kan få højre knæ ned til din ankel, så selvom det ikke sker, så tænk dig til det. Indånding midten, udånding modsat side. Og det her er en dejlig hofteåbner. Og den åbner også op i lænden. Bliv ved med at fortsætte med at lave de her vinduesvisker bevægelser med dine ben. Dropper knæene til den ene side, indånding på midten, udånding, dropper knæene ned til den anden side. Og du langsomt mærker, hvordan at der bliver frigivet mere energi i den nederste del af kroppen, i bækkenet og hofterne og i lænden. Og bring knæene ind mod midten og samle knæene og bring dem op til din mave og tag fat om dine skinneben. Start lige indledningsvis med at skubbe lårene ind mod din mave. Tag en god dyb indånding og mærk igen, hvordan maven skubber ind mod din lår på en dyb indånding. Udånding. Godt, og vi skal op.
samme gælder vores fingre. Vi skal sætte fingerspidserne i gulvet, men vi starter lige med at strække armene så langt ud vi kan, og så begynder at sætte fingerspidserne i gulvet, og herfra tegn indåndinger. Lad overkroppen, brystkassen smelte forover i det, du strækker dine arme frem. Og lad panden hvile i gulvet. Tag en dyb indånding og lige skub vægten bagud. Bagud ned mod din hale. Og mærk, hvordan du forbinder dig med jordens kraft og energi via dine fingerspidser og via dine tæer, så pres alle 10 tæer i gulvet. Og mærk din styrke, dit fundament i det, du forbinder dig med jordens kraftfulde energi og ny dyb indånding. Komplet udånding. Lad navlen trække sig indad på din udånding. Og giv slip, lad håndfladerne komme ned igen. Og lige bring dig selv ned i barnets stilling for en meget, meget kort bemærkning. Så vi lige retter fødderne ud igen. Og kom op på hænder op på knæ. Og du skal ligesom forestille dig, at bagsiden af din krop er ligesom en bordplade, og dine hænder og dine arme og dine ben er bordbenene. Så bordbenene står lige under bordpladen for at kunne give den nødvendige støtte og fundament. Så herfra så skal vi lave hoftecirkler sammen med vores kat-ko øvelse, som vi tidligere har lavet. Så det ser sådan her ud. På en indånding løfter du op, og så drejer du højre hofte ud til siden og kommer frem, runder ryggen. Så på en indånding løfter du op, bringer hofterne med rundt i en dejlig hoftecirkel, runder ryggen og giver slip. Indånding løfter op og runder ryggen og lige dropper hofterne nedad, det du gør det. Og lad være med at være så fokuseret på, hvordan du skal gøre det. Prøv at give slip på det, så det ikke bliver så mekanisk, men du simpelthen bare flyder med åndedrættet, flyder med dine bevægelser. Dejlig dybe vejrtrækning. Og så tager vi modsat side, så bring dig selv ind på midten, neutral ryg, og gør det samme på den anden side. Så det er kat-ko bevægelserne med inkludering af hofterne. Og det er også en meget god måde ligesom at vække hjernen op på og balancere hjernehalvdelene. Det er også det, vi altid gør i yoga. Vi balancerer vores hjernehalvdel, så vi bedre kan fokusere og koncentrere os om de opgaver, der står foran os. Bring dig selv ind til midten igen og tag en dyb indånding og lige løft op. Forlæng dig selv her udånding, så runder du ryggen af, hvad du kan. Sænker hovedet nedad. Så herfra, så skal vi skubbe højre knæ så langt frem hen til din hånd som muligt. Og når du når hertil, så skubber du også højre fod udad, ud til kanten af måtten eller lige bag ved din venstre håndled. Og strækker det andet ben langt tilbage. Og for at kunne komme yderligere tilbage med det bagerste ben, så kan du sætte tæerne i gulvet, og så skubbe dig selv bagud herfra. Og se, at du har lige hofter. Og lige mærke, at du gør dine hofter så lige som muligt. Eventuelt lige rotere venstre hofte indad. Og så kom forover ned på dine albuer, sammen håndfladerne sammen og bare bring blikket nedad. Så dit drishti, dit fokuspunkt, er nede i gulvet.
eller lidt frem foran det, men bare bevar dit blik her. Dyb indånding, dyb indånding og udånding. Og vi kommer op på hænderne igen og skubber knæet bagud, tilbage til det andet knæ. Så lige kom lidt mere frem med hofterne og tænk på det her bord, vi skulle forme lige før. Skub venstre hofte frem hen til dine hænder, og så lige skub venstre fod ud af og stræk denne ben langt tilbage. Igen lige tænk over, om du kan gøre hofterne så lige som muligt. Du kunne også lige komme på tæerne på det bagerste ben, lige strække dig selv længere bagud. Og så kom forover. Læg foden tilbage i gulvet igen. Kom forover sammen håndfladerne. Og bare bring blikket nedad eller lidt frem foran dig. Så længe du har et roligt, drishti fokuspunkt, så bring dig selv herind. Og tag en god dyb indånding. Udånding. Og løft op på hænderne og bring knæet tilbage igen til det andet knæ. Og vi skal lige sætte os ned og lave en foroverbøjning. Så vi strækker armene opad, og på en indånding bliver du ved med at forlænge dig selv opad. På en udånding, så lader du brystkassen komme forover, lad brystkassen smelte forover. Og tag armene langsomt nedad, lad hovedet komme ned forover til allersidst, så vi får et dejligt stræk af hele rygsøjlen. Når hovedet kommer ned til allersidst, så sikrer vi en god og dejlig og sund forlængelse af vores rygsøjle. Tag en indånding her, og en komplet udånding, og giv slip. Vi skal ned i det, der hedder en omvendt stilling. Omvendte stillinger personligt, så elsker jeg omvendte stillinger, for det er en fantastisk måde at få masser af energi på det. Omvendte stillinger har så mange fordele, og vi skal op i en skulderstand, og så derefter i den, der hedder ploven. Så vi starter med at have håndfladerne i gulvet, så bring knæene samlet op til brystet. Og hvis du herfra lige kan skubbe vægten opad, at trække navlen lidt ind, og skubbe vægten opad og have hænderne i din lænd. Og så starter vi her med at have knæene bøjet, eller have benene bøjet, og lige justere stillingen. Så få dine albuer ind til siderne af kroppen, og se om du kan føre vægten op på toppen af dine skuldre. Og i starten så presser du skulderbladene indad mod hinanden, for at finde en god stabilitet. Og herfra retter ryggen lidt op og løfter benene opad. Og så her må du godt skubbe skulderbladene lidt væk fra hinanden igen, så du har et godt fundament for vægten, for det er fra toppen af skuldrene, at vi løfter vægten opad. Det er navnet en skulderstand. Og så tag en indånding her, og langsomt bøj knæene ned mod din pande. På en udånding, så fører du også dine fødder nedad. Og det kan også bare være, at du bliver her med knæene på din pande. Det kan også være, at du strækker armene ned i gulvet, tager fingerspidserne i gulvet, og strækker måske benene ud her. Får fødderne i underlaget. Alternativt så bliver du her med knæene ned mod din pande. Så du slapper af her på bagsiden af ryggen. Giv slip i lænden, hofterne, og bare tag imod den her dejlige rosa energi og bevar hagen ind mod brystet, så du laver det, vi kalder for en nakkelås. Og tag en indånding, før hænderne ind på din lænd igen. Og lige få ryggen, den øverste del af ryggen, nedad, det du lige runder ryggen en lille smule her. Og kommer langsomt ned igen.
Og strækker benene ud. Du kan starte med at sætte fødderne i gulvet. Stræk et ben ud af gangen. På den måde skåner vi landet lidt mere for håndfladerne opad. Og du kan næsten mærke det umiddelbare rosenergi, som vi frembringer ved de her to meget kraftfulde omvendte stillinger, skulderstanden og ploven. Bring knæene op til dit bryst og lige vug dig selv fra side til side. I det du tager en dyb indånding, udånding, indånding, udånding. Rul op på din højre side, løft op, pres hænderne i gulvet. Vi kommer ned i barnestilling, som jeg tidligere har fortalt, så er det en god idé at balancere de her omvendte stillinger eller bagudbøjninger med at komme ned i en foroverbøjning. Så lad hele kroppen slappe af her og justere. Lad alting komme tilbage med en dejlig øget cirkulation. Og vi skal lave en bagoverbøjning. Til dette kan du bruge blokken. Du kan også bruge, hvad du har derhjemme. Det kan være tæpper, puder. Men hvis vi starter med at komme ned og sidde på hælene, så skal vi føre fødderne ud af, så at skinnebenene ligger lige ned i underlaget, og tæerne peger væk fra hinanden, så vi har hælene nogenlunde og under vores hofter. Og det er meget individuelt, hvor åben man er i hofterne og i lænden. Så det kan være, at du lige skal justere i forhold til din krop, hvilket du selvfølgelig altid skal gøre. Men det kan være, at du starter her, og så kommer vi langsomt bagud. Og enten så er du her, og herfra måske kan du læne hovedet bagud. Åbne lidt op i brystkassen ved at læne hovedet lidt mere bagud. Alternativt, så læner du dig langsomt lidt mere bagud og får en albue ned ad gangen og modsat albue. Og lige slapper af i skuldrene, åbner op i brystkassen. Og enten er du her, du kan også bruge en blok, så inden du begynder at komme nedad, så har du blokken i stilling. Som her, lige mellem skulderbladene, så har du lige blokken, du kan lande på. Du kan også bruge 2 blokke til at starte med, og så igen læner du dig bare bagud her på din blok. Lige lad hovedet komme bagud, så du mærker et dejligt stræk i øvrigt, en god stilling for vores stofskifte, vores fordøjelse. Lige bliver her med et par dybe dejlige vejrtrækninger. Og bring dig selv op ved at vende håndfladerne rundt igen. Og brug hænderne, armene til at løfte dig selv op med. Og kom ned i barnestilling. Lige før knæene ind mod midten. Og læg dig i barnestilling med armene bagud den her gang. Få panden i gulvet. Tag en dyb indånding. Og en komplet udånding. Og som vi altid gør, er det en god idé lige at give dig selv et par minutter mindst i afspændingen. Lad armene komme ud til siden, åbn op på forsiden, bagsiden af din krop og forbind dig med din dybe vejrtrækning.